Sebastian. Hvad skete der egentlig for dig og Sofie i går? Det skete det samme, som der altid fucking sker. Hun opfører sig som en kæmpe nar. Altså, du så det selv. Hun vil snakke med mig, og når jeg så siger, hvad jeg mener, så begynder hun at græde, og så sidder jeg der og står øjne Sebastian. Jeg ved ærligt ikke, hvad jeg skal stille op med det. Altså, prøv at det er hver gang hun er fuld, så skal vi snakke om vores problemer. Det er som om, hun tror, at det er mig, der er et problem eller sådan noget. Altså, er det egentlig ikke rimelig normalt for piger, og når de bliver så stive, at de skal ud med alle følelserne? Jo, altså, det er det vel. Men det er hver gang. Jeg skal altså høre, hvor ubehagelig og dominerende jeg er. Men altså, det er som om hun slet ikke kan se, at hun også er en del af problemet. Altså, hvis det virkelig er så besværligt, hvorfor slår du så bare ikke op med hende? Det ved jeg ikke. Hun er også bare for syg, ikke? Jeg har slet ikke lyst til at være sammen med nogen andre end hende. Altså, hvad er problemet så? Så udover hun er hysterisk, er også bare vildt kedelig. Hvordan kedelig? Du ved, sådan seksuelt. Mange tak. Hvis hun er så kedelig, seksuelt, hvorfor finder du så bare ikke en ny, der er lidt mere frisk? Altså, min erfaring fortæller mig, at man kan ændre de fleste piger på det område. Og hvordan det? Jo, et lille kærligt skub. Kærligt skub. Nogle gange, hvis man skal overskride nogle grænser, så skal man bare skubbes lidt ud i det, du ved. Man skal bare nogle gange, hvis de ikke har lyst til noget, skal man bare nogle gange gøre det lidt alligevel. Så du mener at gøre det imod deres vilje? Altså, nej, altså det er jo ikke sådan, altså. Der er aldrig nogen, der har sagt nej. De virker da sådan der til at nyde det. Jeg ved jo, hvor svært det er for dem at sige nej. Det er jo ikke noget problem, altså. Altså, det er et problem, når du gør ting imod folks vilje. Lige meget hvordan det er.